Når sommeren banker på døren, og vi nærmer os årets sidste skoledag, ligger de fleste skoler i landet tomme hen og venter på et nyt skoleårs komme. Vis skole ligner på mange måder disse skoler, bortset fra at skolen i dagene efter sidste skoledag omdannes til en myretueagtig arbejdsplads, hvor mange hundrede frivillige forvandler stedet til et kæmpe festivalområde. Hvor de udendørs sportsarealer omdannes til selve festivalpladsen, benyttes klasseværelser og aula til musikere og hjælperes backstageområde. I år har skolens ledelse besluttet, at der skal sættes aftryk på skolens inventar, så eleverne efter sommerferien kan blive mindet om, at netop her stod deres store idoler for kort tid siden. Skolen har udvalgt 4 ambassadører, som skal sørge for, at stjernerne får sat deres autograf. Jamen, vi har jo simpelthen besluttet, at nu skal vi have sat lige skolen på landkortet, og så tænker vi, den ligger lige midt i festivalen, så det er da underligt, at man ikke lige har talt om skolen i den sammenhæng. Og da de nu skal have noget fornuftigt at foretage sig, så har vi simpelthen udnævnt den som autografjæger. Sådan så, at vi får et aftryk fra festivalen for evigt heroppe på vores væg med nogle autografer fra alle de seje kunstnere. Det tror vi på, at sætter fokus både på festivalen, men også på skolen. Og på den måde skulle det gerne blive en win-win-situation. Jeg tror ikke, det hele er gået op for dem, at de faktisk er lidt seje, men det kommer de nok til et stykke for dage. Det tror jeg.